Hej, mit navn er Gustav, og jeg er 12 år gammel og bor i Varde. Jeg er en af de nye anmeldere for jeres forlag, eller Alvildas forlag, januar 2018. Hej, mit navn er Nora, jeg er 13 år gammel, og jeg er jeres nye anmelder for 2018 i januar.